Som kredsleder kan man komme i den situation, at der er behov for at tage en alvorlig snak med en person i kredsen. Det kalder vi for den svære samtale. Begrundelsen for samtalen kan være meget forskellig, men ens for alle samtaler er, at den er nødvendig at tage. Den svære samtale kan for nogen føles meget vanskelig at tage initiativ til, for hvornår er en samtale egentlig nødvendig? Hvordan gør man? Og hvordan afholdes den bedst? Jeg hedder Simon Fagerskov, og i dette afsnit har jeg inviteret forbundssekretærerne Mette Lacour og Heidi Bak inden for til en snak omkring den svære samtale. Jeg hedder Mette Lacour, og jeg er forbundssekretær i FDF. Det betyder, at jeg arbejder med udvikling af FDF's kredse og understøttelse af blandt andet kredsledere og bestyrelser. Noget af det, jeg allerbedst kan lide ved at arbejde i FDF, det er, at vi har mulighed for at arbejde sammen med så mange voksne, som rigtig gerne vil gøre en kæmpe forskel for børn og unge, og det er de også vanvittigt dygtige til. Jeg hedder Heidi Bak Nielsen, og jeg er også forbundssekretær i FDF. Det betyder, at jeg laver nogenlunde det samme som Mette. Og det, jeg synes er allerstærkest i FDF, er, at vi har så mange voksne, som er gode til mange forskellige ting. Det betyder, at børn møder voksne, som præsenterer dem for nye aspekter af livet hver eneste uge, når de kommer i FDF. Hej, det er Mette. Tusind tak, fordi I har lyst til at være med til den her podcast om den svære samtale. Hvis vi starter fra en ende af, hvad er så definitionen på en svær samtale? Altså, hvad er en svær samtale i grunden for noget? En svær samtale er den samtale, som man heldigvis ikke har så tit, men hvor der er noget, som man skal have talt om, bearbejdet, koordineret, for at man kan komme videre i sin kreds. Det er en svær samtale i FDF. Ja, og helt konkret, så kan den svære samtale jo spænde enormt vidt. Altså, det kan jo være tale om en konflikt i lederrådet, der skal løses, eller er det et tillidsbrud, som er sket mellem barn og en voksen? Er det nogle forældre, der er utilfredse, eller er der nogen, der har taget i kassen? Så der er sådan en enorm spændvidde i, hvad en svær samtale i FDF kan være. Har I nogen bud på, hvad for en svær samtale vi har flest af i FDF? Min oplevelse er, at de svære samtaler, som kredsledere skal tage, er dem, hvor ledere har haft en opførsel, som har stødt andre. Det kan være, det er i hvert fald det, jeg selv bruger mest tid på at tale med kredsledere om. Det er ledere, som har talt grimt eller været for fysisk voldsomme. Så det behøver jo ikke nødvendigvis at være noget, som er ulovligt eller som skal have store konsekvenser, men der, hvor man som kredsleder er nødt til at gå ind og få markeret, at her var en grænse, som blev overskredet, og det skal man have rettet op på. Jeg er fuldstændig enig, fordi min oplevelse er også, at det er jo der, hvor det bliver svært, det er jo, når kredslederen bliver nødt til at gå ind og sige til et menneske, som man faktisk arbejder rigtig godt sammen med, du har egentlig stor tillid til den her leder, men gå ind og skulle sige, prøv at høre her, den opførsel eller det sprogbrug, det er faktisk ikke i orden i vores FDF-kreds. Det var der, samtalen begynder at blive rigtig svær, for pludselig så har kredslederen jo en ledelsesansvar og skal gå ind og markere og sige, hertil er ikke længere, kære ven. Mm. Og det er svært for rigtig mange kredsledere, fordi de er bange for at ødelægge det der tillidsbrud, der er. Mm. Ja, og en god relation, og plus at det kan ikke undgås også at blive personligt. Så vi taler ikke længere kun om gode børnemøder, men også om at sige, der er noget, som du, i den måde du er sammen, du er dig sammen med os på, ikke fungerer. Og den samtale er svær. Hvem er det, der kan gå ind og tage sådan en samtale? Jamen den samtale, den ligger jo på kredslederens bord. Altså kredslederen har jo en sparringsmakker, en sparringspartner i en bestyrelsesformand i sådan en situation. Så den vil jo ligge hos de to. Der er jo altid mulighed for at kontakte os som forbundssekretær og bede om råd og vejledning og sparring, og det får man jo selvfølgelig altid i forhold til den sag, man sidder i, den situation, den samtale, man skal ud og have. Så det vil være et rigtig godt råd, synes jeg, at kontakte en forbundssekretær, hvis du skal have hjælp til at komme i gang med den her svære samtale. Fordi vi har noget erfaring med det. Ja, det vil vi gerne. Samtidig er det også vigtigt at sige, at vi kan ikke tage den. Vi kan ikke tage den samtale for en kredsleder, fordi det bliver mærkeligt. I det øjeblik, vi træder ind i et rum, så sker der noget med dynamikken, og ting kan hurtigt blive optrappet. Og det er noget af det, som i hvert fald lægger os på sinde med det. Det er, at de her samtaler må vi ikke gøre større, end de er. De er svære nok i sig selv.
Så vi kan hjælpe med et sprog, vi kan hjælpe med at strukturere sådan en samtale. Men det er i hvert fald en vigtig overvejelse at sige, skal vi være i det rum? For det kan aldrig blive forbundssekretærens samtale. Den bor i kredsen. Jamen jeg tænker også, at den hjælp, du sådan som kredsleder kan forvente at få af en forbundssekretær, er jo meget forskellig, alt efter hvilken svær samtale, du skal ud og have, og hvordan du selv har det i den svære samtale. Fordi det der ikke, der er der ikke ret mange, der synes, det er super fedt at skulle gå ind og tage en svær samtale med en leder. Det kan man godt få ondt i maven over, og det kan jeg da også godt selv. Men det er jo her, hvor vi må støtte os til hinanden. Altså, du kan få både hjælp med at, ja, som Heidi siger, strukturere, men vi kan også tage samtalen sammen. Mig som forbundssekretær, dig som kredsleder, prøv at tale det igennem. Hvordan fungerer det her? Er det okay for dig? Kan du være i det? Eller skal vi finde en anden måde, du kan sige? Altså, giv dig ordene. Det vil være nødvendigt i nogle situationer. Andre situationer, der er det måske bare mere en, er det rigtigt nok det, jeg gør, man har brug for? Sådan en afklaringssamtale. Er det egentlig mig, der er på nippen? Eller er det okay, at jeg ikke synes, den her opførsel er i orden i vores FDF-kreds? Så nogle gange vil vi holde i hånden, og nogle gange vil vi bære. Det kommer meget an på situationen, men lige meget hvad, så er vi der i hvert fald til at gå med og rådgive alt det, som man sådan har brug for. Hvorfor er det vigtigt at tage en svær samtale i kredsen? Det er det, fordi hvis en konflikt ikke bliver håndteret, så æder den sig enten ind i et lederfællesskab eller ind i en klasse. Og det er drænende og ødelæggende for en kreds at have konflikter, der ligger og ulmer. Det betyder, at man er nødt til som kredsleder at tage sit ledelsesansvar på sig, og så få håndteret det, som potentielt kan koste ledere, kan koste medlemmer, eller være kilde til en usund kultur med sladder og muren i krogene. Så uanset hvor svær en samtale kan være at tage, så skal den håndteres. Så er der jo nogle samtaler, som er helt nødvendige at tage, fordi man måske er nødt til at suspendere en leder, når det er aller værst. Hvor man kan sige, der er det ikke af hensyn til sundhed, men af hensyn til måske sikkerhed, eller fordi det faktisk er det, vores vedtægter siger. Hvis man så prøver at trække det ned på sådan en helt praktisk niveau, der sker en eller anden situation, eller der har været noget i kredsen, som har ulmet, og som ligesom taler for, at man skal tage en samtale med en person. Sådan helt konkret, hvad gør man? Jamen igen, så er det jo enormt situationsbetinget, hvad det er, man gør. Nogle kredsledere vil have behov for, som det allerførste, at ringe til en forbundssekretær og sige, altså bruge os som sparringspartner og sige, prøv at høre her, hvad er op og ned i det her? Er det mig, der overreagerer, eller er det fuldstændig sund fornuft, det jeg er i gang med nu, at skulle tage den her svære samtale? En anden god ting kunne jo være at kontakte bestyrelsesformanden. Bestyrelsesformanden har jo fingeren på pulsen i den lokale FDF-kreds. Det er jo mere end, altså vi er jo ikke nede og har relationer til de enkelte ledere, så vi kan ikke fortælle sådan, hvad der kan være op og ned. Men der kan bestyrelsesformanden altså være en rigtig god sparringspartner der. Så har jeg meget glæde af, og de kredssteder, som jeg snakker med, har haft enormt meget glæde af at skrive tingene ned. Skriv ned, hvad det er, der er udfordringen, hvad er problemet, hvad vil jeg egentlig gerne, hvordan vil jeg indlede min samtale. Vær meget konkret. Ikke læs det op, men have det skrevet ned. Det er altså rigtig, rigtig vigtigt. Jo, at være konkret i forhold til, også hvis man som kredssteder bliver lidt nervøs i samtalen, sørg for at holde det konkret, i stedet for at tage en samtale om, at de andre ledere er sure på dig, så at få spejlet i praksis og sige, det jeg hører, der sker på tumlingemøderne, det er sådan og sådan og sådan. Det skal vi have gjort noget ved. Så det ikke bliver synsninger og mavefornemmelser. Det er meget nemmere, hvis man bliver konfronteret med noget, som man skal rette op på, at det er konkret. Og så sørg for at holde bolden på egen banehalvdel. Ja. Den tænker jeg i hvert fald også er rigtig, rigtig vigtigt. Så du ikke lægger noget ned over den her leder, men siger, jeg oplever. Det er virkelig vigtigt. Fordi så begynder du ikke at putte den anden leder i en eller anden boks, som han, hun ikke synes er rar at være i. Fordi et er at blive konfronteret med de her ting, men to er også, hvis du faktisk ikke synes, det er helt rigtigt, så er det rarere, at det er den, altså kredslederens oplevelse, der er i fokus af det. Og så husk at spørge, hvordan oplever du det? Ja. Altså, fordi så er det rent faktisk muligt at have en samtale.
Lige præcis. Det skal jo ikke bare være sådan en, jeg tænker, at bum. Men altså, inviterer nu den her pågældende leder ind til en samtale, ja. Så tænker jeg også, at der er noget, altså, for et er før samtalen, og et er under samtalen, men også, der er også et efter. Fordi et er, det kan, altså, hvis udløbet på den her samtale er, at lederen skal suspenderes, så tænker jeg faktisk stadigvæk, at man har en eller anden form for opfølgningsansvar, selvom lederen er suspenderet i en periode, måske vender tilbage, måske ikke vender tilbage. Men der er det altså også kredslederens ansvar lige at følge op på, om den her person er okay. Det kan jo være, det kan jo være en kæmpe udfordring lige pludselig at få frataget det der fællesskab, som man kommer i flere gange om ugen, og lige pludselig er man i en periode ikke velkommen der. Og der skal man altså huske lige at række ud og sige, hvordan går det hos dig? Fordi det kan godt være, at der ikke er andre, der gør det. Ja, også hos de andre ledere. Ja, for sådan, der måske vi heller ikke glemme det her. Altså, der er en vigtig skelnen imellem need to know og nice to know. Hvis man har haft en samtale med en leder på grund af noget, andre er kommet med, som har skulle håndteres, så er du som kredsleder nødt til at få de andre ledere orienteret om, at du har håndteret det her, og hvordan du har håndteret det. Og det kan godt være, at der er blevet sagt ting i det der rum, som i min bedste opfattelse er et fortroligt rum mellem dig og den leder, du har samtalen med. Men de andre ledere har brug for at vide, at du har gjort noget. Det kan også være i forbindelse med for eksempel en suspendering at sige, okay, kan vi lige snakke om, hvad så, når du møder vedkommende? Kan I ikke godt stadigvæk være venner uden for FDF, eller kan man hilse på vedkommende på en pæn måde, og vil man snakke om det, eller vil man ikke snakke om det? Sørg for at få de andre ledere taget godt med på råd, men også at få det lukket ned igen. Fordi en træls situation, konflikt, må ikke blive det, som fylder, når du har håndteret det. Det kan godt være, at der skal flere samtaler til, før der bliver truffet en endelig beslutning om, hvordan man kommer godt videre. Men det er bare vigtigt, at der også bliver sat et punktum på et tidspunkt. Og hvordan sætter man det punktum? Men det kan man godt gøre sådan rent verbalt i virkeligheden, ved at sige, nu har vi håndteret den her sag, den er endt på den og den måde. Nu synes jeg, at vi sætter et punktum, og så giver vi plads til noget nyt energi. Nu skal vi udvikle os i den her retning i stedet for. Det kan faktisk være rigtig, rigtig effektivt at sige det sådan rent verbalt og sige, nu er det slut. Nu har vi håndteret det. Ikke mere snak om det. Det kan være meget effektivt. Kan man gøre et eller andet efterfølgende for ligesom at have en finger på pulsen og finde ud af, jamen, har vi lukket ned? Jamen, som kredsleder skal du jo altid være opmærksom på, hvad der foregår på gulvet. Hvad foregår der mellem lederne? Hvad foregår der i samværet mellem børn og lederne? Og det er jo også her, man har en naturlig sådan, opmærksomhed på, jamen, er der stadigvæk noget snak om den her sag, vi egentlig har afsluttet? Og hvis der er det, så spørger lederne, er der noget, vi ikke har fået snakket igennem? Ja. Og så tag den snak, hvis den melder sig igen. Og ellers må man altså også godt tage sit ledelsesansvar seriøst og sige, vi har faktisk snakket om det her, og vi er også blevet enige om, at nu er sagen slut. Så skulle vi ikke prøve at fokusere på det, som vi gør rigtig godt i forvejen. Hvornår er det, at man bør eller skal tage fat i sin forbundssekretær? Jamen, jeg tænker i det øjeblik, at en svær samtale så den dukker op i ens kreds, og man som kredsleder har en smule ondt i maven ved at skulle tage den her samtale, så tænker jeg, at det er der, man tager kontakt til os. Og i det øjeblik, man har mistanke om, at der er noget strafbart på spil, at man hører, at der er noget politi involveret, for eksempel, så skal man kontakte sin forbundssekretær. Det handler... Det er både i forbundets interesse, men det handler simpelthen også om, at vi så har beredskab klar i landsforbundet, som kan hjælpe med det, som er rigtig svært at håndtere selv som kredsleder. Og særligt fordi, at man som kredsleder jo er involveret og har følelserne med i det her, så er det rigtig godt at have øjnene udefra, men som ikke er en myndighed, men som er en medspiller, fordi vi er forbundssekretær i FDF. Så er det bare gode ting at have os med, som de her ekstra øjne og ekstra sæt ører, der lige kan navigere igennem, hvad er klogt og hvad er smart at gøre. Og har noget erfaring. Også det.
Hvis man godt kunne tænke sig at arbejde på at undgå svære samtaler i FDF, er der nogle tiltag, I tænker, at man kan arbejde med? Jeg tænker, som noget af det første, så skal vi også bare lige sådan være ret skarpe i, at den svære samtale er jo ikke noget, man har hele tiden. Altså den svære samtale er noget, man vil opleve et par gange i løbet af sin kredslederkarriere. Så det er jo ikke noget, vi sådan skal altså, gå og være bange for, at nu skal jeg have 10 svære samtaler det næste år. Så er der i hvert fald noget andet, der er galt, tænker jeg. Men noget af det, man kan gøre sådan for at forebygge og skulle have mange svære samtaler, er jo netop at arbejde på, at lederfællesskabet er så stærkt et fællesskab, at man godt kan tage de her dialoger i opløbet. Altså for eksempel have snakken om, hvordan er vi sammen med børn? Hvordan taler vi med børnene? Er det okay at bande eller råbe hos os? Hvad gør vi, når vi er afsted på ture? Har vi et klar retningslinjer for, hvordan vi sover med børnene for eksempel? Om vi sover med børnene? Så hvis man får opdyrket det her stærke lederfællesskab ved at simpelthen at tage nogle af de her snakke på forhånd, så vil min påstand være, at så vil du nok ikke have brug for så mange svære samtaler i løbet af en kredslederkarriere. Mette og Heidi, her til sidst, hvis man skulle kaste et par gode råd efter en kredsleder eller en bestyrelsesformand omkring det her med den svære samtale, hvad skulle jeres bedste råd være? Forbered den. Lad være med at tænke, at sådan en samtale kan tages spontant, fordi der er mange følelser i spil, og der er bare en risiko for at ryge i en grøft eller komme til at belyse noget skævt, og så kan det blive et endnu større arbejde at få rettet op, end hvis man lige tager et øjeblik, tager en pust og sætter sig ned og finder ud af, som Mette sagde så fint, hvordan vil jeg gribe det her an? Hvad vil jeg sige? Hvad er det egentlig, jeg ved og har brug for at tale om? Jeg tænker, et andet godt råd er noget af det, som Heidi også sagde tidligere, det her med, at der er bare en kæmpe forskel på nice to know og need to know. Og gør det nu klart fra starten af, hvordan du vil involvere lederne i det her. Fordi hvis du er ret skarp i det, så bliver det nemmere at tage det hen ad vejen. Og så være skarp i, hvad du kommunikerer, og til hvem du kommunikerer det. Sørg nu for, at alle ledere får samme information, i stedet for, at man kan gå og stykke noget sammen hen ad vejen. Så vær skarp i det. Det vil være et godt råd, synes jeg. Og få noget sparring. Om det er fra os som formandssekretær og bestyrelsesformanden, har du en betroet leder, eller en anden, som vil være naturlig for dig at spare med, så lad være med at stå med det selv. Ja. Få hentet noget hjælp og noget råd, og måske ind og øve sig på. Mette og Heine, tusind tak, fordi I havde lyst til at være med her i samtalen omkring den svære samtale. Tak for alle jeres fine ord. Selv tak. Du kan finde flere podcasts fra FDF ved at søge på FDF'erne. Tak fordi du lyttede med.